Altså nu er det ikke alle adresser, jeg snakker om, men det er i hvert fald en del af dem. Der er Fanø, der er Østerbro, der er også Ribe. Der er mange af de adresser, hvor jeg faktisk tror, at det er dødsbo, og hvor ejeren ikke har ret til at udleje reelt set. Altså at der er en uforløst arvesag, der er måske ingen afvindninger, eller det er en uopklaret sag, ikke? Og grunden til, at jeg tror det er, at nu kender jeg lidt til noget af det, og jeg ved, at der er nogle uregelmæssigheder, både for eksempel Østerbro, der var, tror jeg, en handel mellem 2 fotografer, og den ene afstod så handlen, og lejligheden blev aldrig færdiggjort. Den var påbegyndt høvlede gulve, og der var et rum, som var et mørkekammer. Og den lejlighed, som jeg har opholdt mig en måned i igen, den er også forbundet til hele pligtsagskomplekset, ikke? Og til de her fejldiagnoser. Den anden ting er, at der i hvert fald kommer, der er en i lejligheden, og der kommer 3, som jeg i virkeligheden ikke tror kender hinanden særlig godt, hvor den ene af dem kan være en myndighedsperson, ikke? Og det er trådet til Fanø. Så i virkeligheden tror jeg, at også den tur, jeg lige har været på, at det er, man laver forretninger hen over hovedet på folk. Min erstatning på løn og royalty og designpatenter, telekommunikation, erstatning på Alex-sagen og arv og så videre. Alt det er frataget, og det gør man meget nemt ved bare at lave falsk ID, dokumentfalsk, kommunikationsproblemer. Altså hvis jeg ikke kan finde en adresse, hvis jeg ikke kan kommunikere med veterancenter eller offerrådgivning, at det er de samme personer, der går igen, ikke? Det kan være underholdningsbranchen, der har deres udbytte af historik eller historier eller persongalleri og så videre, ikke? Men det kan også være forbundet til de her limbo-adresser, hvor man kan sige, at der kan jo godt være nogen, der siger, jamen jeg kender dig, fordi og så videre. Og så er der også, tror jeg, noget uopklaret ved det, at hvem er de personer så? Hvorfor bruger de falsk navn? Eller hvorfor er de så aggressive? Det kunne man jo også spørge sig selv, men det er jo ikke normalt. Altså normale mennesker er ikke aggressive. Så bliver de anholdt, ikke? Hvad er det, der ligger i det? Og så den her, en anden ting, der er bemærkelsesværdigt, det er, at den her personkreds, det gælder både adresserne, men det gælder også lige omkring Alex-sagen. Der er noget med Egmont-fonden, Vita fra Kolding og så videre. Og faktisk samværskonsulenten Marianne Olesen har gået på fotografuddannelse i Kolding. Det har G2 også. Det var sådan en EFG, det var den eneste, der var i landet, jeg kan huske det, ikke? Men det behøver ikke at være, altså det kan være alt muligt, ikke? Men det der er problemet, det er, at den måde, de bruger de her data på, altså der er de her omdaterede dokumenter fra før murens fald, ikke? Altså jeg har problemer med Blekinge-banden, jeg har problemer med Litauen, ikke? Og jeg har problemer med underholdningsbranchen. Men den måde, de her modstandere, de bruger det system på, det er, at de misbruger det sociale system. Altså, de laver en falsk historie eller diagnose, som de så bare gentager, bare skriver nye datoer på, og som i forvejen var falsk. Ikke? Og det, der også er bemærkelsesværdigt, det er, at de her personer bruger ikke, hvis der var et handicap, det bruger de ikke positivt eller omsorgsfuldt. De bruger det aggressivt, som man vil, altså sådan næsten lidt racistisk, ikke? At her har du en, hold hende væk, begræns, lad være med at snakke til. Altså virkelig stalker-mentalitet, ikke? Og det kunne godt tyde på, at det er samme gruppering, der har skabt den historik, ikke?